Hvor meget skal der i? Der står noget med noget. Der er til 30 Man fylder op til over 0, og så lader man lidt af den tilbage ned i den så omkring 3,5 gram før. Ja. Så er det den der ned på gulvet. Så 3,5. Jeg kører den ned til 2 ml, og så tager den stille og roligt derfra. Er det det der, hvor der skal stå? Får du... Så er vi ved 2 ml, og der er ikke nogen dannelse af noget rødt. Jeg kører ned til 2,5. Kom der noget rødt skær? Ja, lidt. Kommer snart. Jeg kører ned til 2,75. Nej, bare. Lidt dannelse af rødt. Jeg kører ned til 3,75. Det var 2,75, undskyld. Jeg kører ned til 3 ml. Hvad hældte du i før? Ja, sikkert 28 eller var det? 3 ml. Så det er du bare nu. Ja, nu står den jo over 0. Det er ikke så smart. Så dråbebasis. Så får du hernede i bunden også. Ja. Den holder den røde farve, men det skal vi bare kende, om det er nok? Synes jeg, det er lige der, den begynder. Ja. Sidst der. Vi er ved 3,3. Nej, undskyld, 3,4. Nej, fordi det er 3,5 helt dernede. Så det er... Så det er 3,15. Altså det er en femtedel hver gang. 5, 10, 5, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Er det nok? Ja. 3,15. 3,15 i dag. Det er ikke sådan mega rød, men... Men I mener, I kan se et rødt skær? Den bevarer det røde skær. Altså, det er helt tydeligt, at den lige... Ja, skiftet der. Super, så er det der, I siger der. Okay.